Okay, hej alle sammen. I dag filmer vi på min, og vi har Julia her. Ja, og det er vores 5. forsøg. Fordi vi kunne finde ud af det første 5 gange på det. Det er vist, at det er det. Hvilket map er det? Hvilket map er det? Børnene der. Og vi løber her. Vi glemmer at vælge her. Nej, vi glemmer at vælge med. Ja. Og vi har den. Okay. Ja, det er det her house map. Ja. Bare, kan du skrue ned? Kan du måske det? Nej, ikke. Hvor er den grønne nøgle? Har du... Nej, det var nok stort spil. Vågnet. Vi kan ikke... Åh, den grønne nøgle. Jeg skal altid starte med den grønne nøgle. Oh, who is you? Oh, shit. Okay, what the mørk? Hvorfor er det så mørkt? Kan du lige tage Pepper, hun er efter mig. Men er det hard mode? Ja. Yeah. Kan du lige tage Pepper? Pepper? Ja, nej, hvorfor skal du lige tage hende? Hvor er hun? Hun er ovenpå, jeg skal ligesom ind i rummet, men hvis jeg går derind, så bliver jeg taget. Pepper. Hun skal teleportere lige op. Pepper. Okay. Come back here, you stupid bitch! Hvad har du? Hvorfor moren joined? Bro, moren er joined. Mommy Pig has joined. Nej. Hvad er det? Jeg har ikke åbnet nu. Kan nogen se ting? Shit, det. Mor siger, de var der. Vent. Vent, hvor er mamma? Okay. Kom så til. Hvorfor der er en af Hvad? Jeg har på. Det er så godt. Vi tager den ikke om, hvis du dør. Der er 3 ting ovenpå. Der er 3 ting ovenpå. Mommy, a girl behind you. Der kommer ligesom 2 bagfra. Det er forkert. Nej. Hvorfor er det en hjørne? Ja, jeg har 2. Der er 3 ting ovenpå. Hvorfor Pepper så hurtigt? Der er 3 ting ovenpå, vi kan bruge. Der er green gear, der er orange gear, der er hammeren. Jeg tager hammeren. Du tager orange gear, jeg tager hammeren. Vi tager green gear senere. Nej. Bare svigt til mig, jeg kukker. Du kukker ikke særlig. Så det var en fail. Ja, farvel.